Her er en lærer. Han er blevet lockoutet, og det er han ikke glad for. Læreren er blevet lockoutet sammen med alle sine kollegaer, og det betyder, at de ikke må tage på arbejde. Siden lockouten startede, har lærerne pisket rundt mellem forskellige aktiviteter, de har fundet på, for at gøre opmærksom på, hvor utilfredse de er med at være lockoutet. Lærerne tager nu deres allerstærkeste våben i brug i lockout-kampen, nemlig deres sammenhængskraft. Lockoutede lærere fra hele Danmark vil i fællesskab vise, hvor mange kilometer de bevæger sig rundt imellem alle de forskellige begivenheder, de har planlagt, for at gøre opmærksom på, hvor uholdbar lockouten den er. Som deltager i projektet kan du vælge at gå, løbe eller cykle. Du kan også gøre flere dele. Målet med projektet er helt klart. Vi skal sammen have tilbagelagt 10.000 km. Deltagerne registrerer de tilbagelagte kilometer ved hjælp af deres smartphone og en app, der hedder Endomondo. Her kommer den hurtige guide til, hvordan det hele virker. På Facebook er der oprettet en gruppe, hvor hele projektet er beskrevet. Der er også et link til Endomondo-gruppen, som du skal tilmelde dig, for at være med i den fælles registrering af tilbagelagte kilometer. Hent Endomondo-appen til din smartphone, så er det let at registrere de tilbagelagte kilometer. Og det sidste du skal gøre, det er sådan set bare at registrere. Registrer ved at aktivere appen, hver gang du er ude og lave aktiviteter i forbindelse med lockouten. Og så kan du også registrere på din computer, hvis du ikke har en smartphone. Og så er der lige en sidste detalje. Husk at like og dele alt, hvad du kan på Facebook, så rigtig mange hører om vores fælles projekt. Rigtig god kamp!